Jamen, inspiration det er noget svært noget, fordi det er noget, man dybest set samler op. Så min inspiration finder jeg fra alle mulige mærkelige steder, og det kører lidt. Det kører lidt non-stop. Det for mig at have høj puls, det svarer lidt til at lave Ctrl-Alt-Delete på en computer. Altså, det bliver lige nulstillet det hele, og så er man klar igen. Ja, det ser godt ud. Det skal nok blive godt, det der. Det driver mig jo et eller andet sted lidt at lave nogle fede møbler. Jeg tror egentlig, jeg gerne ville være opfinder, dengang jeg var yngre. Så fandt jeg ud af, at jamen, jeg var måske ikke teknisk stærk nok til det. Men ja, vi opfinder jo også et eller andet sted lidt nogle nye ting, og laver nogle nye metoder at producere på, og laver nogle nye designs, og finder nogle nye materialer. Jeg er jo nok lidt nørdet, så kommer jeg ind på et nyt hotel, og ser nogle nye ting, så mærker jeg efter med fingrene, hvordan det er samlet, hvordan det er boltet skruet sammen, og eksploderet, eller bøjet, eller sådan noget. Jamen her er vi i gang med at lave en tilbygning på 5.000 kvadratmeter lager, som vi regner med at tage i brug nu her inden sommerferien. Det er på høj tid, for vi har manglet plads rigtig længe. Jeg skrev sådan en lille ting for mange år siden, så vores mål var egentlig, at vi ville blive en af de tre bedste i verden. Vi kvalificerer i hvert fald os til at spille med om de bedste på verdensplan. Det føler jeg godt, at jeg kan tillade mig at sige. Det har været super positivt for os at vinde Entrepreneur of the Year i Danmark. Det er klart, at det har givet rigtig meget opmærksomhed, og det har givet rigtig meget stolthed, også blandt hele teamet. Så der kommer jo rigtig mange fantastisk dygtige virksomheder fra mange lande. Så jeg glæder mig mest af alt til oplevelsen dernede, og så må vi jo se, hvordan det går med konkurrencen.